et slags spil, som der kun findes på computer og iPad. På iPhone der er der ikke så mange ting. Så er der ikke glas på iPhone, men på iPad der er der glas. Det er et spil, hvor alt er firkantet, og det hele er firkantet. Selv mennesket er firkantet. Formålet er at bygge huse. Man kan bygge et hus eller et telt, og der er vand. Og hvis man er i lang tid nede i vandet, så dør man. Man bygger huse, overlever sig og alt muligt andre ting. Man bygger for at overleve, man gemmer sig for at overleve. Flere børn kan spille sammen. Så jeg spiller sammen med Sane og Adam. Ja, mig og Adam, vi har bygget et slags træ, et hus. Jeg har bygget et hus. Det var et træhus. Det var et træhus. Vi startede med at bruge noget blåt. Man kunne også tage nogle andre sten med at bygge. Og så er der nogle, så resten er ikke særlig firkantet, men der er kun små dimser, som der sætter sig sammen til det her firkantet, ligesom en økse. En økse er bare ligesom en lille bitte firkantet træ, og så kan man bare lige sådan der. Og når man klikker der, så har man alle de ting, man har brug for. En dør, en stige og en fakkel, hvis man ikke har nogen vinduer. Se, der er en grøn cirkel, og så når den grønne cirkel kommer, så skal man bare, som der tryk vildt hårdt, så sker der, at det går i stykker. Vi har kun lavet en række bogreoler. Nej, jeg ved det ikke, men på i første etage, der var der ikke noget tag. Vi hjælper hinanden med at bygge det der hus sådan her. Sådan der. Hvis man trykker oppe, så går man derover. Og når man trykker sådan her, så kommer man derover. Og hvis man trykker sådan her, så kommer man derover. Og hvis man trykker bagved, så rykker den bare bagved. Og når man flyver, så skal man trykke helt i midten. Vi spiller ikke mod hinanden. Men hvis det er uden snudkode, så kommer der creeper, og de er gale. Hvis de ser mig, så springer jeg i luften. Sådan her. Bang, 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 bang. Og så... En creeper, det er sådan nogle, som der var grønne i Minecraft. Og når de kommer, så skal man dræbe dem. Creeper, det er nogen med 4 ben og ingen arme. De går bare, men de har TNT, de har spist af en TNT, så når de ser en, springer de i luften. Det er et monster. Okay. Det er helt grønt. Det eneste, som man skal passe på, når man har ikke snudkroder, det er nat, det er creeper, zombier og skeletter og edderkopper. De gør, så man dør, hvis man ikke har snudkode. Det er iPad, jeg skal spille Minecraft. Fordi man kan bygge mange ting. Det er fordi, at det er vildt sjovt. Det er sjovt, når man kan bygge. Det er sjovt, når man kan overleve. Det er sjovt, når man kan alt de der mulige ting. Så kan jeg vise dig, hvordan man bygger et hus. Ja, det kan jeg godt lide at bygge. Og hvordan man også ødelægger.